Hvad synes I har været det sjoveste ved at gå i børnehave? Jeg synes, det sjoveste er at være udenfor. Med sine kammerater. Tegne. Hvad tror I vil huske, når I kommer fra børnehaven? Jeg vil huske at kende alle mine kammerater. Jeg vil også huske at kende alle mine kammerater og det er min børnehave. Ja. Hvad synes I har lært i børnehaven? Hvad er det vigtigste, I har lært i børnehaven? Det vigtigste er lært. Jeg ved det næsten ikke. Der er også mange ting. Og det rører lidt rundt i mit hoved. Mm. Lav sandbilleder. Sandbilleder. Ja. For diplom. Læs sit egen navn. Ja. Og munker. Der er munkar. Og lege hjemmeleg. Ja. Og fangeleg. Ræveleg. Hundeleg. Den der stang der. Man kan slå koldbøtter på. Ja. At køre rundt på legepladsen. Og køre rundt på legepladsen. Okay. Hvad kører du så på? Løbecykel. Kravle op på taget af det brune hus. Det kommer du til at huske. Ja. Det kommer jeg også til at huske. Ja. Og lege. Ja. Lege med vennerne. Ja. Fødselsdag og lege med vennerne. Ja. Det er sjovt at spille fodbold. Spille fodbold. Ja. Er der andre ting? Jeg synes, det er sjovt at lege med Ellen og lege hund. Og det er sjovt at lege... Jeg kan godt huske, at alle dem, jeg har gået i børnehave med her. Ja. Og alle dem, jeg også går med venner i her. Ja. Men jeg synes altså godt nok, at vi ser mange ting af det samme. Hvad er det for nogle ting af de samme, I ser? Den første, anden, tredje, tror jeg. Ja. Det er sådan alle ting, der faktisk ser det samme. Næsten alle ting. Ja, I siger de samme ting? Ja. Det er de samme ting, I godt kan lide? Mm. Det er sjovt, når vi har en sår mere. Hvad sår? På fingeren. Fordi han ikke vasker sine fingre ordentligt. Ja, det er sjovt. Jeg bliver ked af det, når Benjamin bider. Ja. Han bid så hårdt, at jeg kommer til at bløde. Og i dag har min far bidt mig. Har din far bidt dig i dag? Ja. Hvor har han det? Det kan jeg ikke lige se. Så måske du ikke kan se. Og jeg har også prøvet at kaste min snibbold slikket så på. Og han kastede, og Niklas, han kastede faktisk ind i min næse, sindssygt hårdt. Hvad for en? Med snibbold, det vil jeg snibbold, nej. Hvad for snibbold så? Ja, det var rigtig snibbold. Nej, det
med sådan nogle brune. Nå, Der var dem. helt runde, Nå, dem. som de pakkede sammen med lille Nå, tape. dem. Dem. Jeg tror, du var rigtig snibbold. Dem kan min lillebror til at finde ud af at lave. Nej. Man skal bare kaste. Det er sådan. Man samler det op. Og lige en ting. Ja. Og lege. Ja. Jeg tænker på boldbold. Døber. Og stikbold. Jeg tænker på scene. Jeg kommer til at savne alle. Ja. Børnehaven. Det var flot sagt, Sebastian. Du kommer jo ikke til at tage kun ærterne. Nå. Men Christian kommer jeg til at savne. Hvad med dig, Josefine? Er der nogen bestemte, du kommer til at savne herovre? Karla. Ja. Er der ellers noget, Josefine, du kan huske, vi har lavet noget helt bestemt, vi har lavet noget, som du synes var rigtig fedt? Jeg kan ikke huske det. Jeg ved også godt, det er nogle svære spørgsmål. Er der noget, I godt kunne tænke jer at sige til videoen? Nu ved jeg, det er en video, jeres far og mor skal se. Så må I godt, der er et eller andet, I kan lige sige her til sidst, hvis det er. I må også godt sidde og snakke lidt sammen. Jeg kan ikke huske mere. Hvis du nu skulle ud og starte en leg lige nu, Josefine, hvad skulle du så lave? Nej, gemmeleg. Lave nogle lege. Er I klar? Ja. Den der bane, vi har lige bygget. Ja. Hvad er det for en bane? Den der. Jamen. Den der. Ja, den Hvor Sebastian er vi? Okay, er det ude på legepladsen? Ja, den er sjov. Ja, den triller vi bare med. Ja, så har vi... Og så døgn. Fordi Og så ryger den i en spand. det er Åh. sjovt. Og det sjoveste er, at jeg kan nulle med Christian. Og jeg synes, det er bedst, når den rammer i, så må den prøve igen, når den rammer i. Ja. Er det sådan en forhindringsbane? Ja. Jeg synes, jeg lærte mest her i børnehaven at være stille. Ja, Nej, det er du også rigtig god til, ikke også? Nogle gange. Ikke. Kun når man skal, ikke også? Når der stille en vej ved bordet. Mm. Det kunne jeg godt huske. Stille dig nu af. Må jeg stille jer et spørgsmål mere? Ja, Ja. sidste. Skal det være det sidste? Ja, for jeg kan ikke huske mere. Nej. Okay. Er der noget, I kommer til at savne her i børnehaven? Børnehaven. Hele børnehaven? Ja. Hvad med dig, Christina? Ulle. Ule. Og dig. Nej, Magnus. Ja. Lav vilde ting på stangen. Det er nemlig sejt. Sindssygt mine vilde ting, så man slår sig for buler. Er det bare fedt? Ja. Hvorfor er det fedt? Så føler man stærk. Og jeg er så stærk. Jeg kan godt lide at lege med Signe. Mm. Hvad leger I så? Jeg kan ikke huske det. At være stille. Og være stille.
Er I gode til det? At lege. Mm. At være gode og rare. Ja, at være gode og rare. Og man har oplevet nogle meget spændende ting. Hvad har vi oplevet af spændende ting? Vi har været på tur, og vi har oplevet nogle spændende ting. Og vi har fundet nogle spændende ting. Ja. Vi har fået nogle muslimskalle. Ja. Er der nogle ting, I kommer til at savne, når I skal over i skolen? Jeg kommer til at savne Ulla og dig, Mads. Alle kommer vi til at savne Ulla og dig. Jeg kommer til at savne alle. Jeg ville have ønsket, at I alle sammen havde været her. Altid for mig. Sådan også i skolen? Ulla er sød, og dig, Mads. Alle er søde. Og jeg vil også gerne sige noget. Jeg ønskede, at min far havde din opskrift til din pizza. Den smager så god. Det er, når man får alle de sjove og søde kammerater. Når man får de gode kammerater. Og klatre i træer. Fordi man kan lege med dem så. Mm. Hvad tror I vil huske allerbedst fra den her børnehave, når I skal afsted? Hvordan så jeg allerbedst huske? Hvad for noget skal I gode venner? Så kan jeg allerhelst huske, at jeg har haft alle de gode venner. Mm. Fordi jeg får alle de gode venner med her. Hvad for noget afsted? Når I skal i skole? Jeg kommer også til at savne noget. Jeg kommer til at savne alle de søde pædagoger, der har været der. Som dig, Mads. Og Ulla. Og alle de andre. Mm. Synes du også, det er Bertel, han siger, Ellen? Mm. Nå, hvad synes I egentlig, der har været det allerbedste ved at gå i børnehave? Fortælle historie. Ja. Hvad er der rigtig godt ved det? Så når man gynger højt, så kilder det bare i maven, og så får man lyst til at gynge endnu højere. Fordi så der fortæller han en, fordi den er sjov og sådan noget. Ja. Hvad for nogle historier kan du så godt lide? Jeg kan godt lide den der med det der Power Ninjas. Okay, hvem fortæller den? Mathias. Breaky kitty kammerat. Hej Gustav. Må jeg også godt se Agnes Marie? Hej. Jeg kommer til at savne og Rutsje. Og jeg kommer til at savne Mathias. Jeg kommer til at savne hans søster. Ja. Er der flere ting? Jeg kommer også til at savne Ulla. Og jeg kommer til at savne Gustav Nymark. Mm. Og jeg kommer til at savne legetøjet. Og jeg kommer til at savne Laura Alberte. Og jeg kommer til at savne Christian. Klatre i træer.